Kan jeg købe næste chokolade? Er det hold nu kæft, altså det er jo... Vi er større. Skal mere til. Du skal op og aflevere en pearl necklace. Simpelthen. Vi er derhen af. Vi er oppe på en pearl necklace nu. Okay, altså sådan noget dyrt fra Tiffany's? Nej. Er det ikke lige det? Ikke lige det. Der har du ikke helt forstået det, Frank. Perlekæden i sin grundform er meget enkel. Det er, at man kommer på kærestens hals. Det er ligesom det. Så når hun ligger og sover, så går du hen, og så kommer du på halsen af hende, og så vågner hun, og så siger du, jeg elsker dig, jeg kunne simpelthen ikke lade være. Så onanerer ud over dem? Ja. Ja. Okay. Skulle det være flot? Ja, det er, det er flot. Det er en gestus. Hun sover. Du kommer på hende og sprøjter ud på bryst og hals, og det er en pearl necklace. Og det vil hun tage som en kompliment, som et udtryk for kærlighed. Jamen, hvor vækker man hende så bagefter, siger skat, nu har jeg ned på dig, eller hvad? Det ved jeg ikke. Du må sgu lære at formulere dig lidt mere charmerende, Frank. Det går ikke, det der.